for 24. gang inviteret AIDS-fondet til lystænding på Gammeltorv i København i anledning af World AIDS-dagen. Også i år var det med kongelig deltagelse, og AIDS-fondets protektor, prinsesse Marie, havde trods kulden taget både prins Henrik og prinsesse Athena med. Formålet med lystændingen er at mindes dem, som ikke er iblandt os mere, og det er et vigtigt budskab, mente prinsessen. Det er en meget smuk tradition, og jeg synes, det er meget vigtigt at mindes dem, som ikke er her længere. Så det er noget, jeg sætter stor pris på, og jeg prøver at komme hvert år. Og de har taget to af de små med i dag? Ja, men for to år siden, jeg tog vores fire børn. Nu er det de to små, som siger, mor, mor, jeg fryser, men de forstår, og jeg fortæller historier, og de ved, hvorfor de er her i dag. Mm-hmm. Vi gør plads til dem. Tusind tak, fordi de kom. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.